En motionscykel er for dig, der søger en mere skånsom motionsform end løbebånd eller spændingscykel. Du vil gerne have en anderledes sædestilling end på en racercykel og et stort bredt sæde, som du sidder rigtig behageligt på. Du vil måske også gerne have træningsprogrammer, der styrer din træning og motiverer dig. Når det er, du skal ud og købe en motionscykel, så er der 5 ting, du kan overveje. Noget af det vigtigste, når vi snakker motionscykel, det er indstillingsmuligheder. Det vil sige, at du kan stille den, så den står stabilt. Der er ingen, der vil sidde på en cykel, som der er vakkelvogn. Du skal kunne indstille sædet frem og tilbage. Så hvis du er høj, kører du tilbage. Knap så høj, så kan du køre det frem. Og så skal du selvfølgelig kunne indstille højden på den. Og det gør man her. Nemt. Og klar til at køre. Hvis din cykel skulle stå lidt ustabilt, det gør den her nu, så kan jeg lynhurtigt ændre det hernede. Sådan. Nu er den stabil. Rigtig mange af vores kunder, de kommer og spørger, hvad med svinghjulet? Hvor stor er det? Og du skal ikke rigtig tænke på det. Det du skal tænke på, det er om cyklen, om den er ren i trådet. Alle de cykler, du ser her, de er alle sammen rene i trådet. Og det vil de altid være, hvis du går til en specialbutik. Alle motionscykler har en computer, som der viser de mest basale ting som tid, hastighed, distance, kalorier. Men derudover så har rigtig mange af dem også indbygget programmer, som der skaber en variation i træningen, og det er med til at give dig en rigtig god motivation. Så kan der være nogle af dem, der har håndpuls. Hvis du ønsker noget med din træning, hvor pulsen er involveret, så bør du dog investere i en cykel, som der er modtagelig over for et trådløst pulsbælte. Den nyeste trend kan være med til at booste din motivation. Der kan du til din motionscykel sætte din telefon eller en tablet, hvor du simpelthen kan styre det med, i det her tilfælde er det en iPad, hvor man kan styre belastningen, sætte tid og distance osv. Men derudover der får du også adgang til flere programmer, sjove applikationer, og du kan faktisk også gå tilbage og se, hvad du ellers har haft af træningspas tidligere. På enkelte motionscykler, der finder du det, der hedder manuel belastning. Og det vil sige, at du lægger belastning på med et håndtag. Dermed er der ikke adgang til de motiverende programmer, som der rent faktisk også giver en rigtig god træningsglæde. Hvis du er dårligt gående, så vil en cykel med lav indstigning kunne hjælpe dig. Det er simpelthen nemmere at komme på den. Har du brug for en cykel, som der er mest muligt skånsom for dig, så kunne en sædecykel være noget. Det kan være, hvis du er blevet meget overvægtig, hvis du går op i årene, eller du har brug for at skåne din lænd. Ryglæn gør, at du skåner lænden, og hele konstruktionen på cyklen gør, at du skåner ben og lænd mest muligt. Cyklerne de kan holde fra 110 kg og op til 200 kg personvægt. Hvis du bliver tung med tiden, så husk ikke at vælge en cykel af forklaring. Vælg en cykel, der passer til din vægtklasse. Og hvad får du så ud af at give mere for en motionscykel? Jamen, det kan være, at du får adgang til pulsbælte. Du kan måske styre den via en iPad. Det kan være, at den har egen generator. Den kan tåle en større personvægt. Og alt i alt, så har den i hvert fald en bedre kvalitet. Og det vil sige, på ugebasis kan du simpelthen bruge den i længere tid, end hvis du køber en, der er billigere. Nu er du fået cyklen hjem, og den skal monteres. Det tager cirka en time. Med hensyn til vedligeholdelse er der stort set ikke noget. Det eneste, du skal gøre efter 14 dage, er, at du skal spænde den efter. Alle de ting, som du spændte sammen, da du modtog den, skal lige spændes efter, så den står stabilt og er ordentligt skruet sammen. Så skal du huske at tørre den af for sved, hvis du har svedt på den, hvis du har brugt den. Derudover kan det være en god idé at investere i en måtte. Hvis du har et trægulv, det beskytter gulvet mod ridser og mærker for sved, og samtidig så står cyklen lidt mere stabil på sådan en måtte.